Clara. Jeg er 28 år gammel, og nu sidder vi i min butik på Vesterbro. En smykkebutik. Jeg håndlaver de smykker, jeg selv synes, jeg mangler, og ikke kan gå hen andre steder at få. Så jeg laver smykker, der er både til de sådan helt unge menneske, og til det menneske, der allerede har hele deres smykkesamling, men synes, de mangler enkelte få smykker. Ja. Jeg sælger rigtig meget af bobleøringe, som dem, jeg har i ørerne, i forskellige størrelser, også hvor de bare sidder en enkelt. Og dem kan man både have, så de hænger sådan her, eller du kan sætte flere op ved siden af hinanden. Og så laver jeg mange perlekæder, og jeg giver rigtig mange smykker nyt liv, hvor folk kommer ind med deres gamle smykker, og hvor jeg så skiller dem med, renser tingene og sætter nye perler i og tilpasser dem i det, så det passer til de mennesker, de er i dag. Det er noget af det, der er allermest bøvlet at lave, det er at lave ting, der er enormt kantet. Så det her, det er en kantet lille ring, som sådan bare lige sidder sådan og svæver på en hånd. Jeg har lavet smykker hele mit liv. Jeg kommer af en familie, hvor at alle kvinderne har lavet ting med deres hænder, og meget ting, hvor det har været med tekstiler. Så hver gang jeg havde syet noget, så havde jeg fået mit højvend på vrangen, og fået at vide af min mormor eller min mor, at sådan, man kunne også lige gøre sådan her i stedet for. Så jeg vidste meget hurtigt, at selvom jeg ville arbejde med mine hænder, så skulle det ikke være inden for et felt, de andre ligesom arbejder med. Og så som 13 eller 14 år, der startede jeg en perlebutik med at arbejde som perleprinsesse. Stadigvæk den fedeste job, til jeg nogensinde har haft. Jeg er inde i Indre By, og sad der og pakkede perler til altså bestillinger online og hjælp kunder og sådan nogle slags ting. Og der var jeg bare sådan, okay, nu skal jeg bare lave smykker resten af mit liv. Ja. Jeg tror, det fede ved at lave smykker, det er, at det er den der helt personlige, altså sådan, man kan både lave et smykke, der er sat op på en eller anden stor begivenhed, så hvis der er nogen, der skal have vielsesringen, eller et smykke, hvor det er de øreringe, altså der sidder i folks ører hver dag. Og jeg elsker, at det kan følge med folk altså gennem hele deres liv og ligesom lave noget af nogle materialer, der er ikke bare lavet til at bare blive smidt væk, men at lavet til at blive brugt igen år efter år. Ja. Prøv at se, hvor rart det er. Så banker jeg den simpelthen mere og mere i ned, så det passer et hul mindre hver gang. Så vi lige skal se her. Altså, hvad er det, du banker? Jeg er i gang med at lave en bobleøring, og derfor starter den som den flade her, og nu banker jeg den simpelthen op til en halvkugle. Og det gør jeg med sådan nogle her knopstempler. Noget af det fedeste værktøj. Jeg kan huske, da jeg købte mit første sæt, der var sådan, wow, nu begynder jeg snart at have guldsmedværksted. Det er jo det, der er lidt unfair, når man ikke kommer ud af en familie, hvor der har været ligesom smykkeværksteder i rigtig, rigtig lang tid. Det er mit første par øreringe, jeg skal lave. Det koster mig jo altså 10-15.000 kroner bare at kunne sidde og lave de første lille bitte dims. Ikke? Og nu elsker jeg bare, at jeg har værktøj nok til at kunne lave de ting, jeg kan se ligesom for mig selv ind i hovedet. Så den vejer ikke særlig meget vægtmæssigt, denne her. Jeg har haft butikken her siden marts 2023 og åbnede min første butik en lille kilometer væk herfra, stadig på Vesterbro, tilbage i oktober 2021 og har ligesom haft butik siden det. Og før det har jeg haft værksted siden 2016, hvor jeg sad i en kælder på Frederiksberg og lavede smykker i lange baner. Hvad er det for nogle følelser, du gerne vil have, for at de sådan kommer ind i dit univers? Jeg vil gerne have, at de starter med at føle sig trygge og set og føler sig velkommen, når de kommer indenfor. Og jeg vil gerne have, at det er en følelse af, at de kan bare være dem selv. Og at der ikke er noget, man ligesom kan gøre forkert. Så noget af det første, jeg siger til folk, når de kommer ind ad døren, det er sådan, du er meget velkommen til at prøve på at se med fingrene. For jeg synes meget, at andre smykkebutikker godt kan have en tendens til, at alting er pakket væk bag fine montre, man egentlig går bare med hænderne sådan lidt på ryggen. Så jeg vil gerne have en følelse af, at man bare kan være forbi. Man kan også godt komme forbi bare og sige hej, uden at skulle købe noget. Og bare blive inspireret og bare lige tage et billede af sig selv nærmest i spejlet. Og så at man ligesom bare er ude af døren igen. Ikke?
Jeg tror, at æstetikken er ligesom min egen. Lige nu er den enormt ind, så lige nu er der pastelfarver rigtig mange steder. Men min æstetik er meget, hvad der gør mig selv glad. Så det er ikke altid, jeg har et sprog for, hvorfor det er lige den her farve, der er den helt rigtige. Jeg kan bare mærke det i min mave. Og nu har jeg lavet et univers, hvor det egentlig er indersiden af mit hoved, jeg inviterer folk med indenfor i. Og jeg skaber et rum, jeg har lyst til at ligesom lave som et safe space og en boble omkring mit arbejde, omkring mig i min egen hverdag. Farverne er bare de farver, der gør mig glad. Og de farver, jeg bare kan mærke i min mave, at det er det, der føles allermest rigtigt, når jeg ser dem forskellige steder. Så det er sådan en følelse mere, end det er en gennemtænkt altså plan. Så tror jeg, det vil være enhver sådan CBS'ers mareridt, fordi jeg ikke har siddet og lavet altså sådan, præcis sådan, hvad hedder det, businessplan for alting. Og jeg har ikke lavet en design guide til mig selv om, hvilke farver, der er de rigtige. Fordi jeg, når jeg kigger på noget, så ved jeg, om det er rigtigt eller forkert med det samme. Og så er det jo selvfølgelig først, når jeg skal begynde at have et sprog for det for andre, når jeg skal have andre mennesker ind, der hjælper mig med forskellige typer opgaver, at jeg så der til dem skal kunne sige, hvad det er for nogle farver, der er de rigtige. Så jeg har ligesom min sådan faste farver, jeg bruger med den grønne og den orange, to forskellige lyserøde, en blå, en gul, og så de sort-hvide striber er ligesom min, sådan, jeg tror, jeg bruger sort-hvide striber, som andre folk bruger sort. Så det er ligesom min, når jeg skal skabe ro omkring noget, og noget, der skal gennem, altså en gennemgående farve, så plejer jeg at bruge sort-hvide striber, hvor alle striberne er lige brede. Så det er ligesom systemet, der er i det. Og hvor lang tid har du haft de farver, som sådan dine farver? Siden jeg var barn, har det været ligesom de farver. Så har jeg været lige på gymnasiet, hvor jeg har stadigvæk gået med sorte jeans, som alle de andre. Men det har ligesom altid været en del af sådan, på indersiden af mig selv. Jeg har altid matchet altså sokker med mit tøj, eller sådan med min overdel, og ikke kunne forstå, hvorfor andre folk ikke havde det som det mest naturlige. Også at alting sådan skulle matche. Så det har været noget, der bare altid har ligget i min krop, og noget, jeg voksede op med derhjemme. Min mormor går meget i blåt og lilla tøj, og min mor går meget i lilla og rødt tøj. Så det er bare som om, at det sådan, jeg har kigget på kvinder omkring mig og spejlet ligesom dem, og været sådan, ikke været nervøs for at gå ud og vise, at jeg var meget, fordi jeg har godt vidst, at jeg var meget i forvejen. Så det er ligesom bare, så det er indersiden af mit hoved, og hvordan jeg er som menneske, og så er det bare det, der er blevet til virksomheden nu. Og hvordan spiller det her, sådan, du har pastelfarverne, men så har du de her sølvsmykker, sådan, hvordan spiller det? Det sammen? Jeg tror, på den måde, det mest spiller sammen for mig, er, at jeg elsker farver, men sølv er et materiale, der ikke er farvet ud over, når det ligesom er i omgivelser, hvor det spejler sig. Så jeg kan se, når jeg kigger på mine smykker, at de så bliver mere blå, når de er inde i det blå rum. Og så selvfølgelig, når de kommer så på et menneske, hvor man ser det altså op ved en tårfarve, så har de jo ikke samme farve, som når man kigger på det der. Men den måde at kunne skabe et rum, som er sjovt omkring smykkerne, men når man også godt kan tage smykkerne ud af rummet, og man stadig kan se. Ja. Så laver jeg overflade på den her, så den ser pæn ud. For den kan godt få nogle mærker, når den ligesom bliver banket på. Eller den får mærker, når den bliver banket på. Undskyld? Det er en lille sådan polær skive, så det er sådan en lille gummifætter, jeg så kan skifte, så jeg kan skifte alle de forskellige værktøjer, den her maskine har. Og altså, det hedder en mikromotor, og jeg vil ikke vide, hvad jeg skulle gøre uden den, fordi altså, den sidder bare for enden af ens arm rigtig meget den tid, jeg ligesom arbejder. Og så tager jeg briller på, ikke fordi, at der nødvendigvis flyver noget op i mine øjne, men fordi jeg en gang har prøvet at få noget op i øjnene, og bare sidder for meget alene til, at det er godt at komme til skade. Og hvis jeg havde haft længere hår, så ville jeg også have samlet det ligesom op, så der ikke er noget, der ligesom kører ind i maskinen. Og det er noget af det, jeg enormt, altså sådan, det var noget af det, der jeg gik på skolen, synes jeg var enormt irriterende, at man, du skal huske at binde dit hår op, du skal huske at gøre de her forskellige ting. Og nu når jeg sidder her alene, så er jeg bare sådan, wow. Det er bare meget sjovere at se lidt dum ud, end det er at komme til skade. Og så noget af det sjove ved at lave smykker, det er også, at jeg kan få det til at se enormt nemt ud, og det kan gå enormt hurtigt. Men jeg er sikker på, at hvis der var nogle andre mennesker, der satte sig ned, som ikke lavede smykker, og skulle prøve at lave det her, så ville de ikke kunne få, de ville for det første ikke kunne få samme resultat, og slet ikke lave det på samme tid. Så det er noget af det, jeg også skal minde mig selv om, at mine ting jo bliver lavet hurtigere og hurtigere, fordi jeg bliver dygtigere og dygtigere stadigvæk, og ikke kun kunne sætte prisen efter tiden mere, men også efter den tid, man har brugt på at lære. Det lyder, som om du har sådan en meget intuitiv tilgang. Er det noget, du også har i arbejdet med din smykke? Ja, jeg tror, den intuitive tilgang er det, jeg glemmer, at jeg gør af mig selv hele tiden. Så jeg
omtaler det meget sjældent, at jeg arbejder intuitivt, fordi jeg arbejder jo bare, som jeg gør. Og prøvede også efter designskolen at aflære mig nogle af de metoder, der var de rigtige ligesom at bruge, eller dem, jeg lærte, var de rigtige at bruge der. Så jeg blev ved med at have en lejende tilgang til det at skabe. Den måde, jeg skaber meget på, er, at jeg laver et smykke, og så ligesom arbejder videre for det. Så bobleøreringene for eksempel startede med at være en enkelt boble, og så blev det til flere bobler i forskellige størrelser, og nogen, der sad på ringen, og nogen, der sad i forskellige niveauer. Så det hele tiden arbejder ud fra det samme, og det er som om det bare vokser ud af det. Og så bliver jeg inspireret af alt ligesom omkring mig. Meget musik og sådan små detaljer på bygninger og farvekompositioner og sådan nogle slags ting. Kan du komme med nogle konkrete eksempler på, hvad der har inspireret dig? Jeg tror, at noget af det, hvor jeg er blevet allermest inspireret, er de ting, hvor at man ikke tænker, at det er til smykke. Så jeg kigger ikke på andre folks smykker. Det er ikke noget, jeg føler inspiration fra. Fordi sådan, det er der nogle andre mennesker, der er enormt dygtige til at lave. Men jeg kigger på skyer. Som mit logo her er lavet meget klart, efter jeg stod på en koncert på Nemoland og kiggede op på skyerne og var sådan, ej, de ser sådan helt tegneserieagtigt, sådan helt klare i deres sådan, form ud. Og så var jeg sådan, ej, hvor sjovt, jeg har altid tegnet skyer, hvor jeg har tegnet selve sådan, omkredsen af skyen og tegnet striber ind i, og så lavede en ny sky udenom og tegne en ny striber ind i. Og så kom den form bare op til mig. At jeg skulle lave noget rundt. Jeg ville gerne starte med at lave den som en kreol, sådan rundt om øret. Og så tog jeg min telefon op, og så skrev jeg det egentlig bare opskriften ned. Så ligesom når andre folk laver mad, så skriver jeg sådan, okay, det skal være tykkelsen, skal være sådan her på materialet, sådan her skal diameteren være, og sådan her skal det stå. Så jeg tegner meget sjældent mine ting. Jeg sådan skriver mere opskriften ned, for jeg kan se det sådan inde i mit hoved. Og så endte det med, at jeg lavede det som ørering. Jeg lavede det som en lidt mindre version til en halskæde. Og så kom der en dag et menneske, der var sådan, hey, fedt, du har dit logo rundt om halsen, og så endte det med at blive logoet. Så det er sådan hele tiden ved tilfælde, at det ender med at blive sådan, okay, så blev det logoet. Og det er sådan, jeg bare arbejder med mange af mine ting. Jeg havde ikke troet, at jeg ville lave bobler i lange baner, da jeg lavede det som altså for sjov for et par år siden. Jeg går meget selv med store øreringe, fordi de er så enormt lette, så derfor kan man tillade sig at have store øreringe på hele tiden, uden man får sådan lange øreflipper. Det vil jeg i hvert fald ikke selv bidrage til, at mine kunder får. Men jeg har også min verdens mindste bobleørering, som er en lille ørestik, man så bare kan sætte, også hvis man bare har, altså hvis man nu for eksempel er en pige, der lige har fået huller i ørerne, så er det her en enormt god størrelse, men den er også god, hvis man har flere huller højere op. Så den er jeg glad for. Og dine bobler, hvor er inspirationen til dem kommer fra? Jeg tror, de kom meget ud fra bare materialet. Så jeg havde en plade, som jeg havde bare haft liggende længe, som var tyndere end det materiale, jeg plejede at bruge til de andre slags smykker, jeg lavede. Og så var jeg sådan, okay, nu giver den bare gas, og nu prøver jeg at lave forskellige ting. Og så er det jo som mange ting, lige pludselig laver man en god ret, fordi man kommer til at lave et uheld med et eller andet. Og det er præcis det samme som det. Så de første, der var jeg sådan, der var noget, jeg godt kunne lide, men hvad var det, jeg egentlig havde gjort der? Så det der med, at jeg skulle gå tilbage og finde ud af, sådan, hvor var det, at jeg ligesom havde, hvad var opskriften på den? Og så har jeg bare forfinet den over de sidste par år, og ligesom fået den vidt, altså blive ved med at vokse, og kunne give den nyt liv på mange måder. Så det er der, den ligesom kommer fra. Så et tilfælde, ja. Og er det noget, der stadigvæk udvikler sig? Er det en konstant proces? Det synes jeg, fordi altså, den måde, jeg arbejder med boblerne på meget nu, er, at jeg laver dem, hvor jeg sætter dem sammen, så jeg ligesom laver et enkelt par af hver. Når jeg laver nogle som dem her, hvor de sidder sammen, så laver jeg kun det par, der ser sådan ud. Og så laver jeg nogle andre, hvor jeg lægger boblerne op, og så er de enormt nemme for mig, fordi jeg har dem bare liggende til at kunne lade sammen til en ny form, eller til, hvis det skal passe til et eller andet andet, og blive ved med at sådan, udvikle det. Så i sommer, der lavede jeg bryllupsøreringe til min veninde, og var sådan, jeg ville gerne have nogle store perler på, og det er ikke noget, jeg har lavet før, så var jeg sådan, så bliver jeg jo nødt til at gribe den opgave an og lave store bobleøreringe med en stor sådan barok ferskvandsperle, der her hang nedunder. Og det er sådan noget, jeg synes er spændende, at jeg kan blive ved med at lave det, tilpasse det også til et andet, meget anderledes menneske end mig selv. Og så tager jeg ørestikker. Nu sætter vi to ørestikker og en ørestik på hver af dem. Og så sætter jeg dem på en tang, fordi noget af det, der er det vigtigste, når man arbejder med sådan noget, det er, at man har sine hænder så meget fri som muligt. Og nu skal jeg egentlig sætte tre stykker sammen. Så der kommer til at sidde en ørestik på det her. Så nu har jeg det her, og nu skal jeg have mit slaglod. Som er det, jeg ligesom binder det sammen med. Sådan der. Nu skal vi lige se, hvor jeg vil få lagt den her. Kommer en lille bitte.
Okay, nu har vi ørestikkerne, og de skal sidde på der. Så vi skal have fanget den der lille dims dernede. Så jeg starter med lige at komme noget flux. Det hedder det her giftige stads i den gule der. Oppe i. Det er der, vi gerne vil have. Jeg vil gerne sige, at jeg laver rigtig mange ting i frihånd. Fordi mit øjemål heldigvis er... Nu tænder på den her. Er blevet godt nok, eller er godt nok til det. Og så laver jeg ting med højre og venstre hånd, ligesom samtidig, uden rigtig at tænke over det. Meget af det, når man arbejder, det er, at du bruger begge dine hænder. Og så kan jeg tænde skru op og ned for, hvad hedder det, flamme her. Så nu dypper jeg min lille ørestik i mit flux hernede. Og varmer det op. Sådan der. Og så samler jeg en af mine små stykker slagler, jeg har lavet før, op. Så nu er der et lille stykke slagler nede på enden. For så i stedet for at have tre dele, som jeg havde lige før, så har jeg kun to dele. Og så skal man varme hele, hvad hedder det, emnet op. Selve den boble, jeg har liggende der. Og så sætter jeg den i midten. Der løb den der. Nu har den siddet der. Og så er det den her lyd, jeg elsker allermest. Ja, og så er den kold allerede nu. Hvordan har du det, når du sidder med de her smykker i hænderne og laver dem? Første gang, jeg prøvede at lodde, som er det, man gør, når man sætter to altså stykker sølv sammen. Der var jeg, gik jeg på kurset ude på noget, der hedder Smyk 2000, lige efter gymnasiet. Og da jeg sad der og fik det slaglodde, det er det, man kalder det, man ligesom får det til at blive lodde sammen med. Da det flød sammen, der var sådan her, oh my god, jeg kommer aldrig til at føle den her førstegangsfølelse med det her igen. Og det var sådan, altså den der følelse, hvor man bliver enormt glad, at man har prøvet noget nyt, men også på en måde trist over, at det aldrig kommer til at være den der sådan samme aha-oplevelse igen. Det har bare overrasket mig gang på gang, for jeg bliver lige glad. Altså sådan, ikke helt lige så glad som første gang, men jeg bliver glad hver gang, at man altså ser slaglodder løbe, og mig der sådan kan sidde her og zoome ind. Mit hoved går enormt hurtigt. Det kan folk mærke, når de kommer ind ad døren. De kan I sikkert mærke. Og den følelse af, at jeg bare kan sætte mig ned og bare lukke min egen lille boble sådan rundt om mig, det er det, der gør, at tiden nærmest altså bare går i stå omkring mig, at jeg kan sådan zoome helt ind. Og det er en god afveksling mellem at skulle være meget på og social, når man er ude og har en butik, og i hvert fald at det menneske, jeg drømmer om, at folk møder, når de kommer ind i min butik, til så at sidde på et værksted, hvor jeg bare sidder og kan lave den samme altså, lille ting og sidde og gøre mig umage med hvert enkelt lille. Ja. Så det er en god afveksling. Jeg tror, jeg ville kede mig, hvis jeg kun skulle sidde og producere smykker. Men jeg tror heller ikke, jeg ville kunne have nok energi i min krop til at skulle stå i butik hver dag. Ja. Jeg ser det, jeg skaber, som noget, jeg ikke kan lade være med at skabe. Så der gik enormt lang tid, fordi jeg droppede ud af designskolen. Så kigger jeg ikke på mig selv og tænker, at jeg er designer. Jeg ved, at jeg designer smykker, men jeg kigger ikke på mig selv som værende designer. Så tit og ofte så siger jeg, når folk, altså jeg præsenterer mig for folk, så er jeg sådan, jeg er altså håndværkerhænder, og så er jeg hovedet, der skaber. Og det er ligesom den kombination, jeg er af det, fordi jeg vil, hvis ikke jeg havde det hoved, jeg ligesom er siddende på mig, ville jeg ikke kunne skabe det, jeg skaber. Og det er ligesom sådan, det hænger sammen. Så jeg er jo bare enormt privilegeret, at jeg har fået hænder og en lyst til at kunne selv lave de ting, jeg ligesom drømmer om at få ud i verden. Men jeg ser dem som små, det er i hvert fald små kunststykker, der er blevet brugt altså, tid på. Og det kan godt være, at man ikke tænker på det som værende det, når man bare tager det i ørerne. Og så synes jeg, jeg rammer så rigtigt, hvis noget, jeg synes kan være en lille stykke kunst, hænger i deres ører, de bare tænker, at det er deres normale hverdagsøreringe. For så synes jeg, jeg har ramt perfekt ind i den der, hvor folk ikke skal overtænke det, de ligesom tager på. Så for mig er det små ting, små skulpturer, jeg ligesom sender ud i verden. Også selvom der er mange, der har dem. Men, ja. Hvad er det så, hvis du ser nogen på gaden, går rundt med dine smykker? Hvilken følelse får du så? Det er en helt vild følelse. Og selvom jeg godt ved, at der går enormt mange, altså jeg har jo lavet enormt mange smykker, der går enormt mange mennesker rundt på gaden. Men at møde et menneske, jeg var til yoga på et tidspunkt, og kom ind, og så var der en dame, der sagde til mig, ej, det er dig, der klarer blok. Og så var jeg sådan, what? Fordi det er ikke sådan, jeg overhovedet ser på mig selv. Jeg er jo bare Clara. Altså mine forældre har sørget for, at jeg hedder blok til efternavn, og det fik jeg at vide i 8. klasses praktik, at det var et godt designernavn, så det var ligesom det firmaet kom til at hedde. Men at møde et menneske, jeg ikke ligesom kendte, men som har købt et smykke hos mig, og vidste, hvad jeg hed, og vidste, at jeg skulle til at, på det tidspunkt til at skulle flytte min butik, der var jeg sådan her, wow, og hun har min ørering i ørerne, uden at det er noget, hverken altså jeg betaler hende for, eller mine forældre har betalt hende for, eller sådan, det er noget, hun har brugt sin egen penge på, og noget, hun har lyst til dagligt at altså, tage på sig selv. Og den følelse er bare sådan,
den bliver bare, altså den er lige god hver gang, når man ser et menneske, hvor man kan spotte dem på afstand, og sådan, jeg ved, at jeg har, altså sådan, jeg har siddet og gjort mig umage med det der. Ja, og det er den, der nogle gange kan føles enormt, sådan, det er en underlig følelse, at man ikke kan fylde smykkerne, altså sådan, hele vejen. Altså det er derfor, jeg elsker at have en fysisk butik, og ikke kun altså, sælge online, fordi det med at have følelsen af kunder, altså sådan, så er de bare et navn. Og så pakker jeg de smykke, og har brugt så meget krudt på kærlighed, og så pakker jeg det rigtig fint, og så sender jeg det afsted, og så er jeg sådan, jeg ser aldrig deres ansigt, når de vælger smykket. Jeg ser ikke ansigtet, når de prøver dem på for første gang. Så det med at kunne have en fysisk butik, også selvom fysiske butikker, altså sådan, der er jo tomme butiklokaler over det hele, lider, så elsker jeg at have følelsen af, at folk kan gå ind her, og ligesom, man kan se det menneske lyse op. Jeg synes, de lyser op, jo selvfølgelig, når de har en smykke på. Ja. Og nu skal den i syre, så nu er de helt sådan misfarvet. Og nu kommer vi ned i det her lille bad, hvor de bare kommer til at ligge og chill de næste 5-10 minutter. Hvorfor lige et syrebad? Fordi så renser det op, så de bliver helt hvide lige om lidt. Så her der ligger de i varm syre og hygger sig. Ja, elsker, når den bliver hed op, ikke også? Mm. Du nævnte tidligere, at noget, der er meget vigtigt for dig, at det skal være sådan smykker, der holder. Og sådan, at jeg hører lidt, det sådan den der, ja, det håndlavede, mm-hmm. og det holdbare og sådan. Hvad er dine tanker omkring det? Min tanke er jo egentlig, at jeg egentlig synes, vi har nok ting i verden. Og jeg egentlig er imod, at vi producerer mere, fordi vi har tøj til de næste rigtig mange stykker tid, og jeg er sikker på, at vi også har smykker nok til rigtig, rigtig lang tid endnu. Så jeg er meget opmærksom på, jeg kommer ikke til at sige, at mine smykker er bæredygtige, for der er ikke noget, der er bæredygtigt, når det bliver produceret som nyt. Men mine smykker er lavet, så at de kan blive, altså er rene materialer, så de kan blive smeltet om igen. Så når man har et sølvsmykke i sterlingssølv, så kan man smelte det op igen, når man ikke har lyst til at bruge det mere. Og det med at forklare folk, og invitere dem indenfor i betydning af, hvad det vil sige. Hvorfor koster mine smykker det, de gør? Fordi de er håndlavet et sted, og jeg kan fortælle, hvordan, altså, hvor tingene ligesom kommer fra. Og det synes jeg er enormt vigtigt i det at producere smykker, når man sætter ting til verden. Burde det bare være en selvfølgelighed, at selvfølgelig er det et menneske, der ligesom står bag tingene. Ja. Er det noget, der sådan, jeg ved ikke, om man kan sige, kommer bag på folk, men at det sådan, det sætter nogle tanker i gang måske? Det gør det, og det overrasker mig hver gang, når jeg siger sådan, jeg ser, så laver jeg smykkerne herude bagved. Og der er det meget sådan, at folk er sådan, ej, det ser slet ikke hjemmelavet ud. Og så det der med at forklare et menneske, som måske har et kontorjob, og aldrig nogensinde har set nogle mennesker lave noget andet end aftensmad med deres hænder. Fortæl dem, at der er stor forskel på, om der er noget, der er hjemmelavet, og så noget, der er håndlavet. Fordi jeg håndlaver ting, jeg hjemmelaver ikke ting. Altså hjemmelavet, det er noget, man kan gøre derhjemme, men det her, det er jo, altså, det er mit voksenjob, det er det, jeg ligesom laver. Så derfor bliver folk overrasket over, at jeg kan få ting til at se ens ud selv, fordi folk ikke er vant til, at produktion godt kan foregå så tæt på. Ja. Vi er vant til, at det er flyttet til Kina. Ja, lige præcis. Vi er vant til, at vi ikke kan se det og ikke forholde os til, hvordan ting ligesom er kommet til verden. Ja. Det fører mig lidt ned til lidt med, at du også giver smykker nyt liv. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, du gør der? Ja, det var endnu et tilfælde af et smykke. Selvfølgelig har vi alle sammen. Altså, de fleste mennesker har en perlekæde, der er gået i stykker derhjemme. Og dem har jeg jo så bare repareret for mig selv og mine veninder og min familie i mange år. Og så havde jeg en kunde, der kom ind i min gamle butik. Og så var sådan, hun ville gerne have sådan en perlekæde, som den, jeg havde liggende i vinduet med ferskvandsperler og nogle store glasperler, der lå imellem. Og så sagde hun, men jeg har min egen perler, jeg gerne vil have lavet af. Og så var jeg sådan, ah, okay, så hun har et arvestykke, hun gerne vil have blevet brugt. Og så lavede jeg det for hende, og hun var mega glad, at jeg viste altså, billeder på min Instagram. Og så var der en masse andre mennesker, der var sådan, hey, jeg har også en gammel ferskvandsperle kædeliggende, eller også nogle andre gamle ting, jeg ikke får brugt. Kan du, men som har stor værdi for mig, men kan du trylle det om til noget, så det passer til det menneske, jeg ligesom er i dag. Og nu ender det faktisk med, at det er sådan, altså noget af det, jeg laver. Ikke allermest af, men sådan, jeg laver lige så meget produktion af mine egne ting fra bunden af, som jeg laver, at jeg giver nyt liv til folks ja, smykker, de har liggende. Ja. Og hvad er det så, folk gerne vil have, når de kommer med et arvestykke? Folk vil gerne have, at deres, de minder, de har om de mennesker, de har fået det af. Og selvom de måske ikke har mødt det menneske, men den, de historier, de ligesom har hørt fra deres, sådan deres bedstemor, de måske ikke har mødt gennem deres mor, eller fået fortalt gennem deres mor, at de gerne vil kunne have, at noget, de har fået der, lever videre på dem og bliver brugt. Og det er også det, jeg kan se det der med at lave men, altså, smykker til folk, hvor de kommer ind, og vi sidder ved siden af hinanden, og nu siger jeg, okay, nu klipper jeg det op, nu skal du lige sige ja til, at det føles ordentligt i maven, at jeg lige nu klipper perlekæden op.
Og så sætter nogle perler ind, der passer til det menneske, de ligesom er, og hvad for noget tøj I går med, og hvordan vil de gerne have låsen skal se ud. Skal den have en ny lås, eller skal det altså være den samme lås? Og mange af dem sætter den lås, jeg selv ligesom har fundet på i deres smykker. Fordi mange af de gamle lås ikke altid giver mening for dem at bruge, fordi de er små og svære at åbne og lukke. Ja. De fleste lås er nogen, man ligesom bare har hængende i nakken, og som ikke er en del af smykket. Og jeg synes, det er enormt ærgerligt at lave smykker, hvor det ikke er hele. Altså, det er ligesom en skulptur. Der tænker man hele vejen rundt, så der skal du kunne bevæge dig rundt om det. Og det er det, jeg gerne vil lave på samme måde med smykker, at man ikke har en grim bagside noget, fordi det er så ærgerligt, at jeg bruger tid på at gå og vende en lås lige ved en dag. Så derfor har jeg lavet en lås, som er lige så meget en del af smykket, og som ikke nødvendigvis skal hænge i nakken, men som bare sidder sådan her ud, som har en lille bitte åbning, så den kan lægges fladt ned og køre ind og ud. Og når den så er diagonal, så er den ligesom låst inde. Men det gør også, at jeg kan sætte den sammen med andre smykker, så hvis jeg har en perlekæde mere, så kan jeg sætte den ind i det her, eller jeg kan sætte et ekstra led i for at forlænge ligesom længden på den. Og det er meget sådan et her, altså sådan et her lås, jeg, altså, det kommer i alle mine ting. Og det er den her slags lås, jeg sætter i de fleste folks perlekæder, jeg giver nyt liv. Ja. Det er sådan lidt en lås, der ikke ligner en lås. Det er en lås, der ikke ligner en lås. Også en lås, som er en, altså hvis jeg har nogle ældre mennesker inde, der har enormt svært ved at sidde og åbne luk, sådan en klassisk lille lås, så er den her enormt let, fordi du ikke skal have fat med din negle til ligesom at åbne den, men at den bare altså ligesom kan blive taget af på, uden at du skal have fat med dine fingre på den måde. Ja. Er det sådan noget, er det sådan noget her, folk typisk efterspørger, når de så kommer ind? Eller kan du fortælle lidt om, hvad de gerne vil have lavet? Jeg tror, at folk starter med at spørge, hvis de ser låsen, så er de sådan, hvordan gør man? Hvordan virker den? Og så prøver de den, og så er de sådan, når de står med den, uden at have den ligesom om halsen, så er de sådan, ah, det er godt nok smart, det har jeg ikke set før. Og de vil gerne have noget, de ikke har set før, i de smykker, de skal have. Folk vil jo gerne skille sig ud, uden at være, det er i hvert fald ikke alle mennesker, der vil komme gående, hvor det er smykkerne, der kommer gående med dem, men det er dem, der kommer gående med smykkerne. Men man vil gerne kunne, når folk spørger, kunne fortælle en historie om de ting, vi har på. Og det er meget det, jeg mærker, når folk kommer ind ad døren. Sådan, når de købte noget hos Clara, og Clara laver det her, og du, altså, her kan jeg anbefale, og du går ned. Og det er den samme energi, når folk går ud og siger, sådan, ja, den er altså, håndlavet på Vesterbro, og det, den er typisk sten, der sidder i den. Fordi det er rart at kunne fortælle, hvad det er, vi har på. Ja. Handler det også om, at man gerne vil sådan have et mere moderne udtryk, måske i de gamle smykker, som måske har altså, både affektionsværdi og af gode materialer og smukke, så ved man måske ikke sådan lige passer? Det er rigtig meget det, de ikke passer. De er meget sådan, jeg vil ikke se kone ud. Og jeg vil heller ikke selv gå med de altså, perleklæder, jeg har arvet. Dem vil jeg også klippe op og lave nyt liv til. Og det er meget det, jeg kan mærke på folk. Så vil de have dem i en anden længde, der de vil have, at altså sådan, der er noget mere forskellige størrelsesforhold, i stedet for, at det bare er sådan helt klassisk, er jo, at der sidder en stor færdsandsperle, så går de mindre op hele vejen op, og så sidder der en lås i nakken. Og der kan jeg bare enormt godt lide, at låsen ikke nødvendigvis behøver at sidde i nakken, men at og perlerne måske har et andet forløb. Og bliver ligesom brugt på ny, og altså bare give det nyt liv. Ja. Yes, og nu kan vi hapse øreringen op af syrebadet igen. Lige ryste syren af, dopper dem ned i noget vand. Der. Og så de helt matte, hvide, vi er skubbet ud over det hele, Og så kan vi tage kradsmaskinen igen. Og allerede der, så har man lavet noget, der egentlig ser ret færdigt ud. Så mangler der stadigvæk at blive lavet en masse overflade. Men allerede her, nu her, kan vi have bestemt i øret lige om lidt. Så kan vi lige tørre den på et viskestykke. Skal vi ikke lige se den på? Det gør jeg. Nu gør jeg det. Sådan der. Så er der en lille bobleørering. Er det ikke fedt at kunne lave noget med sin egen håndværkerhænder? Altså, jeg elsker det. Mm.